Er de begyndt at trække? Hvad tænker du lige ved at lukke vand ud, når jeg film? Nej, når du gør det, når du kommer op. Når den er ved at nogenlunde op på det tør, så åbner du bare dør. Hvad er der ved at få noget vand der fra høvler?